det vil være sådan, at jo fastere silikonen i et implantat er, jo bedre er implantatets holdbarhed. Og det betyder, at de meget bløde, runde implantater, de har en ret kort holdbarhed. De skal normalt skiftes, når de har ligget omkring 10 år. Fordi fra 10 år videre frem, der begynder relativt mange af dem at gå i stykker. De fastere typer, de kan holde meget længere. Og tager man for eksempel de dråbeformede eller de faste runde implantater, så regner man med, at de sagtens kan ligge i 20-25 år, før der begynder for alvor at komme en risiko for, at de går i stykker.